Ja, jeg vil så lave en lille præsentation omkring kulhydrater og glukose. Yes, først og fremmest, hvad er glukose? Og det er simpelthen et altafgørende molekyl for, at vores menneskekrop kan fungere. Man kan sige, at det er vores benzin til vores krop, og så kan man lidt tænke, hvis der vores krop ikke har noget benzin, så fungerer den ikke. Så derfor er det, man vil opleve, at man er søvnig, forvirret, og man har svært ved at koncentrere sig, hvis man simpelthen ikke har nok øh, glukose, kulhydrater, altså hvis ens blodsukker simpelthen er alt for lavt. Glukose, kulhydrater, det finder vi i sukker, pasta, brød, grøntsager, frugter, ja, og så videre. De findes over det hele, og det er derfor ret let at få de her kulhydrater her. Glukose, det findes i mange forskellige størrelser. De findes i monosakkarider, disakkarider, oligosakkarider og polysakkarider. Jeg kommer lige ind på lidt senere, hvad de her forskellige ting her, nej, ved hvad? Jeg tager det bare nu. Det er egentlig bare, monosakkarider, det er den allermindste del, man kan få. Det er simpelthen sukkermolekylet. Et disakkarid, det er to monosakkarider, simpelthen sat sammen, de er blevet, ja, sat sammen af en glukosebinding simpelthen. Hvor vi så får disakkarider. Og så oligosakkarider, det er så, hvor det er 2 til 8, 10, der simpelthen er sat sammen på sådan en række, så man får simpelthen en glukose, ja, jeg ved ikke, ja, det er en masse glukosemolekyler eller monosakkarider, der simpelthen er sat sammen, og så hedder det så oligosakkarider, og hvis det så er over 10, så hedder det simpelthen polysakkarider, og det er så på den måde, vi får alle de her forskellige former for produkter. Ja. Hvor mange kulhydrater skal sådan en krop egentlig have? Og det varierer meget fra person til person, hvor meget det er, man skal have. Men til at starte med, så bruger mennesket hele tiden kulhydrater. Også selvom man bare ligger fladt ned en hel dag. Så bliver der altså stadig brugt noget brændstof. Og det er for eksempel på nyre, hjerte, lunge. Så kroppen er altså hele tiden i gang, og derfor skal den hele tiden bruge noget energi. Det der bliver brugt lige meget hvad, det bliver altså det, vi kalder basalstofskiftet. Og det varierer så i forhold til, om hvilken vægt man har, højde, alder og køn. Som du kan se her med min mus, så for eksempel for en 18-årig dreng, så tager man så 0,068 ganget med ens vægt, plus 0,07 ganget ens højde, plus 2,16. Og jeg regnede mit ud her lige for lidt tid siden, og det var cirka 7-8.000 kilojoule. Jeg skal have lige meget hvad. Så det er altså den mængde energi, jeg bruger på mit hjerte, lunge og nyre, og ja, og så videre. Altså de glatte muskulaturer simpelthen. Men så kan man så også, det er så det her basalstofskiftet, kan man normalt ikke bare regne med, fordi det er sjældent, at man simpelthen bare ligger ned fladt i en hel dag og ikke laver noget. Så derfor så er der altså en række faktorer, der simpelthen spiller ind for, at man skal have noget mere at spise for at holde sig på den her balance her med, at man laver det, man så får ind. Og det kan fx være, at hvis der er, man går ud og løber, så skal man have en lille bitte smule mere kulhydrat, for man er i balance. Og ved at man ikke er i balance, så kan man enten komme i kalorieunderskud eller overskud. Hvis man er i underskud, så taber man sig, fordi at du bruger mere energi, end du får ind. Så det vil altså sige, at kroppen den skal simpelthen gå ind og tage af ens lager. Det kan fx være ens fedtvæv, der er en masse energi der. Så hvis du nu går ud og løber, og du så holder dig i kalorieunderskud, så bliver kroppen simpelthen nødt til at få den her energi på en eller anden måde. Den tager den for eksempel for dit fedt på kroppen, og så det kan stille og roligt tabe du mere og mere vægt. Ja. Kalorieoverskud, det er så den modsatte effekt. Du har det med at tage en smule på, fordi det er nemlig sådan, hvis det er, at du ikke bruger alt det energi, du får ind, så bliver det lagret til et senere tidspunkt. Det er simpelthen en naturlig forsvarsmekanisme, vi mennesker har. Fordi hvis det nu er, at vi i gamle dage, der var måske ikke helt tilbage til abernes tid, der var jo ikke sikker på, at man simpelthen
ville få mad 3 gange om dagen, så kunne det være, at der gik lang tid før du ville få mad igen. Så kroppen den lagrer simpelthen alt det energi, som du ikke bruger i dine muskler og leveren. Så til senere brug, så kan det vælge, eller det kan også blive lavet som fedtvæv selvfølgelig. Så hvis der du ikke bruger din energi, så bliver det simpelthen lagret på kroppen. Og det kan så ske, at du ender med at tage på, hvis du bliver ved med at ligge i et kalorieoverskud. Altså du spiser mere end du overhovedet forbrænder. Ja. Hvordan optager kroppen altså så den her energi her? Som jeg sagde før, så findes der mange forskellige former for, kulhydrater. Der findes der monosacchariderne, der findes noget, som man ser her, gallatose og fruktose, så findes der monosaccarider, så findes der også Golgi-saccarider og polysacchariderne. Og som man kan se hernede, så har vi vores glukosemolekyl her. Det er simpelthen en monosaccharid herovre, det er det allermindste, det kan komme i. Og så kan vi kan se hernede, så ser vi, hvordan det er, at den simpelthen bliver hæftet sammen, og vi får dannet det her, disaccharid, og det er simpelthen med en fraspaltning af vand, og så får vi dannet det her disaccharid her. Og det er egentlig sådan, at vi får dannet de her lange kulhydratkæder, og så på den måde får vi dannet en masse forskellige former for kulhydrater. Og det er så, det skal siges, at det kun er monosacchariderne, der egentlig kan optages i vores krop, og derfor er der så behov for, når vi begynder at spise det, at det simpelthen skal nedbrydes. Og det kommer jeg ind på lige om lidt. Det kommer faktisk lige her. Så hvis vi nu siger, at vi spiser en burger heroppe, eller nej, vi spiser noget pasta, det er ren kulhydrat, det er stivelse. Vi spiser noget kulhydrat heroppe, vi tykker det. Det er simpelthen vi tykker det for, at vi kan, få et større overfladeareal, så det er, enzymerne kan gå ind og arbejde. De kan simpelthen de er mere effektive, når det er, at der er mere overflade. Det tænker jeg egentlig giver god mening, for i stedet for at, nu kan jeg ikke lige, forsøget med æblerne. Hvis der man skærer det mere ud, man simpelthen hakker det tyndere og tyndere, jo mere effektive vil enzymerne simpelthen blive. Så vi tykker det, vi får knust eller fjernet nogle af de her bindinger her. Så lad os nu sige, at vi spiser et polysaccharid, eller noget pasta som en polysaccharid. Så bliver det for eksempel det her Golgi-saccharid, som er fra 2 til 8, tror jeg det er, bindinger. Så kommer det så ned i maven, så kommer der noget bugspytamylase, som også er et enzym, som så igen, de går ind og spalter nogle af de her bindinger her. Vi kan så sige, at vi har nogle disaccarider her. Så kommer vi ned til tyndtarmen, hvor der igen udskilles enzym, som så får simpelthen det her ned til monosaccarider. Og når det er, at vi har det som monosaccarider, så kan vi altså optage det her i kroppen. Så det er der, det kommer ud i blodet. Og det er så her, at vi så siger, at vores blodsukker, altså det blod, der er i, eller det sukker, der er i blodet, det stiger, fordi der vil komme et øget antal, eller øget mængde sukker ud i blodet. Ja. Optagelsen af kulhydrater. Når det er, at vi har de her monosaccarider, så kan de simpelthen ikke bare gå direkte ind i vores celler. De kan simpelthen ikke, passere over den her cellemembran her. Så de skal have lidt hjælp. Og den hjælp, den får de simpelthen fra insulin. Så snart det er, at der kommer noget, eller vores blodsukker, det stiger en lille bitte smule, så bliver der udskillet noget insulin. Insulin, man kan sige det sådan, at det er nøglen til døren, hvor vi skal simpelthen have den her dør åbnet, for at det er, at vi kan få glukosen ind i cellerne, så den så kan bruge det her til, cellen så skal bruge til sin respiration, for at så få noget energi. Ja. Men det her insulin her, det sætter sig simpelthen på nogle insulinreceptorer, som vi har herovre. Vi har noget insulin. Det sætter sig på en insulinreceptor. Det åbner simpelthen døren herover, som kan få glukosen til at placere over. Og det bliver så, det bliver så enten brugt til, respiration, som så danner noget ATP til vores, som så bliver brugt som energi. Eller det bliver dannet til noget, lagret som noget fedtceller, eller det bliver lavet som noget glykogen. Så det er simpelthen det, der sker, når der kommer ind i cellen. Så lige for at opsummere, der kommer vi spiser noget pasta.
vores blodsukker det stiger, der kommer noget insulin ud i kroppen, for at fordi cellerne de skal simpelthen optage det her glukose her. Det åbner døren, så glukosen den kan komme ind, og det bliver så enten brugt til respiration, eller så bliver det lagret til senere brug. Og det her lager her, det kan cirka bruges af glykogen, det kan cirka bruges i 24 timer, hvis der man ikke udsætter kroppen for yderligere fysisk aktivitet. Så det er altså den her forsvarsmekanisme her. Det bliver noget af det her glukose, der bliver lagret som glykogen, som så kan bruges til, at hvis det er, at du går ud og løber, kroppen har brug for noget ekstra energi, så bruger den noget af det her glykogen her. Ja. Så angående det her blodsukker her, hvordan det er, man måler det. Fordi det er nemlig ikke alle produkter, der giver en lige stor effekt på vores blodsukker. Den måde, man måler, hvor stor effekt det er det her glykemiske indeks, eller GI. Ja. Normalt så ligger vores blodsukker simpelthen imellem 4 og 8 millimol per liter. Det ligger på 4, når vi har fastet over en længere periode, eller fastet i cirka 2 timer, så ligger det på de her 4 her. Og så kan det stige op til 7-8 stykker. Jeg tror faktisk, det er 7 millimol per liter. Og så kommer insulinen, som så får det til at falde igen. Glykemisk indeks, det fortæller simpelthen så noget om, hvor hurtigt det er, vi ser den her stigning her af blodsukker i blodet. Vi har glukose heroppe. Den har et glykemisk indeks på 100. Og det er simpelthen, hvis man nu siger, det er standardværdien, fordi glukose, det er simpelthen bare, det er i forvejen det allermindste, det kan komme i. Det er allerede, hvis det er, du bare spiser sør glukose, så er det allerede nede i monosakkarider, og så derfor så får du en direkte effekt. Du ser simpelthen en høj spike ved, glukose. Det er også derfor, at man simpelthen siger, at det er vigtigt, at man spiser en varieret kost. For eksempel med nogle flere længerevarende kulhydrater, som tager længere tid om at få en effekt på vores blodsukker. Men så varer de så til gengæld også længere tid. Så glukose, den laver sådan en hurtig spike op, og så dykker den bare igen. Det tager ikke særlig lang tid for, at det simpelthen kommer ind i vores celler. Fordi der skal ikke gøres noget. Du spiser det bare, og så rører det direkte ud i blodet, direkte ind i cellen, frem for noget rugbrød, for eksempel. Det er længerevarende kulhydrat, så det stiger langsommere. Det stiger heller ikke helt så meget, og så holder det sig mere fladt, og så daler det stille og roligt. Så ja, forskellige madvarer har altså, forskellig effekt på vores blodsukker. Og ja, man kan sige, det kommer jo an på, hvor mange af de her bindinger her. Man kan jo tænke sig til, at hvis det er et polysakkarid, så er der jo flere til, så skal enzymerne arbejde noget længere tid med det her, vi simpelthen spiser, før at det er, at det kommer ud i blodet. Så det vil altså sige, at hvis vi nu spiser, grov pasta frem for hvid pasta, så vil hvid pasta have en, større effekt frem for, grov pasta. Og det er det her med, at det, 2 sekunder, undskyld. Men grov pasta, det er simpelthen sværere for de her enzymer her, at nedbryde, fordi at det simpelthen bliver mere kompleks. Så kan man også gå ind og for eksempel sådan noget som grøntsager og fuldkorn, der er simpelthen nogle af de her, noget af det her stivelse her, det kan vi simpelthen slet ikke nedbryde, fordi vi slet ikke har de her enzymer til det, og så vil man opnå en mindre effekt, på det glykemiske indeks. Men jeg kan se, at jeg lige bliver nødt til at stoppe videoen, og så får du lige en part 2.